Var det ikke fedt, Frank? Om det er fedt at have en stiv pik i ryggen? Hvorfor er det stiv pik i ryggen? Sådan er det jo, altså. Det har jeg da ikke fået at vide. Jamen, det er faktisk jeg tror ikke, det er noget, man selv bestemmer. Det ved du da ikke. Jo, det ved jeg. Jeg tror, det er noget, der sker helt fuldstændig naturligt. Er det noget med trykket, Lasse? Jeg tror, det er, fordi man er bange på en eller anden måde. Eller... Nå, jeg ser hjemme op og køre. Ja, fordi du har den der balance, hvor du lægger den modsat. Altså folk, der står på ski, de bliver altid... Fik du det ikke så? Nej, jeg fik det ikke stiv pik. Der er en regel, der hedder, at man ikke får stiv pik, når man har en anden mands stive pik i ryggen.